Rudi Markussen uden synlige mærker på kroppen, men med ar på sjælen. Det er pisse ærgerligt, men jeg kan ikke sidde med hængt hoved og være ked af det. Altså, jeg må bare op på hesten igen, og så finder vi ud af, hvad der sker. Skal man sige, de stærke drenge, de græder ikke? Nå, jeg har nok grædt en del indvendigt siden i går, men altså, sådan er det. Her er dagen derpå gennemlever Rudi Markussen Brian Magid leverhug. Jeg har ikke selv set situationen, jeg gider ikke at se den, så... Det gør man ikke. Jo, der er mange, der sidder og ser deres kampe bagefter, men den der, den vil jeg overse. Det er også en smerte, der kommer lidt forsinket. Altså, når du først får slaget, så går det lige 2 sekunder, og så kan du mærke det. Men det er bare som om, at man synker sammen, og benene ikke rigtig, man kan ikke rigtig rejse sig. Altså, der er ikke noget at gøre. Følelsen, det svarer lidt til, at man spiser en håndgranat, og så springer den ned i maven. Altså. Hvad går gennem hovedet på dig? Jamen, der går ikke rigtig noget igennem hovedet på mig, synes jeg, fordi jeg var sådan lidt døv på det ene øre. Jeg kunne ikke rigtig høre, at dommeren havde talt over mig og sådan nogle ting, så... Ja, det virker sgu lidt uvirkeligt det hele, ikke? Kunne du ikke bare have rejst op? Jeg ved det ikke. Altså, det har jeg også siddet og tænkt over selv. Jeg synes... Det hele det foregik i slow motion, men da han talte, der synes jeg bare, bum, så var det overstået. Og jeg sagde til mine venner sådan noget, talte han ikke meget hurtigt, eller stopper han ikke kampen hurtigt? Og med det ene slag, så kan det være slut for Rudi Markussen og hans liv som bokser. Det var jo en kæmpe chance for mig for at komme op og bokse de helt store kampe, men sådan skulle det ikke være. Så er der, jeg kan vælge at kæmpe for at komme tilbage igen. Eller jeg kan finde på en anden. Det ved jeg sgu ikke endnu. Jeg skal lige tænke over tingene. Det er jo svært for mig at sidde og sige nu, hvis der er en, der ringer et stort navn fra udlandet og siger, vil du gerne møde mig, så det skulle godt være, at man tager flyveren. Er livet på første klasse, er det overstået? Altså, hvad er livet på første klasse? Så længe jeg er omgivet af nogle mennesker, og jeg elsker at holde af, så er det livet på første klasse for mig.